Om hvad der er, skal du? Ja, kom. Ja, Er der noget i det? Nej, kan du komme til Jeg kan altså også filme på 2 sekunder, jeg også. Nej, det lyder noget, vi har en her. Jo, han må godt filme det, hvis han skal have det var flere af det. Okay. Sådan en helt close-up. Så skynd dig, mand. Ja. Okay. Er du klar? Så er det tid til... Nej, ikke nu. Okay, jeg kan til. Skær spisning. Er du ikke klar? Ja. Er I klar? Ej. Det ser lækkert ud. Hvordan har du det? Hvordan smager det? Gå ud af vinduet. Der er vinduet her. Du er ikke smittet. Han har det dårligt. Han har det rigtig dårligt. Lad os høre ham, vi sidder på hømmen, Mikkel. Man kan se det i øjnene. Fuck, han har det skidt. Nej. Hvis du spiller noget, så er der ingen syng. Se hans mund. Han er så fuld af gær. Prøv at tage til kameraet. Noget kørebøk. Ej, jeg er klar. Nej. Det kommer op igen. Eller, det kommer bare ud igen. Er du glad for, at du tog den challenge? Se, hvordan han tykker på lortet. Det er fandme klamt. Han brækker sig snart. Se. Det brækker mig så. Det rører lige på Mads. Vi har Mads her. Og de andre filmer. Der vender sig ikke til det på mig. Gør det mod vinduet. Gør det på Mads. Nej. Han sank. Han klarer. Nej, det kommer ud nu. Så smid det ud, så får du ikke noget. Det gør det. Hvis der ryger så meget ud, så får du ikke noget. Du må vente med at kaste op. Så bliver jeg færdig. Når du har sluttet det hele, må du godt kaste op. Nej, så får jeg stadig Det er et ret dårligt kamera. Så er der sluttet det hele. Kom nu. Jeg vil se dig brække dig. ikke derfor. Jeg går på lige brække dig, så bliver det endnu bedre, den her video. Bræk dig lige, så bliver den rigtig god, den her video. Jo, gør det. Jeg får lige armen, så langt, så du tager det her. Bræk dig. Skal vi gøre den her vej, din idiot? Åh ja, det kommer ud. Hallo, bræk dig, så bliver den rigtig god, så kommer den på YouTube, så får vi ikke mange Så får vi flere subscribers end spørg Kasper. Så der er vi en sub special, hvor vi skal spise 2 par. Det her det er vores sub special. Nej, vi sender en til ham. Spis en pakke der. Ja, til ham. Kom nu, bræk dig. Please. Det bliver godt. Kom nu, gør det så vidt. Han kæmper. Er du virkelig så fattig? Nej. Ej, han kæmper shit. Han gemmer sig Bræk dig. Det er en mental kamp, det der. Han har en virkelig skidt på sig. Det er en mental kamp. Det kommer nu. Han tog! Ud af vinduet. Spil det ud af vinduet. Hallo, inden du får det for dårligt, så gør det nu. Nej, så skal du ikke betale nogle penge til det her. Han har kastet op i sin mund og slugt det sådan 3 gange. Der går vi stort ned. Det kommer nu, det kommer. Han... Nej, du har ikke. Bræk dig. Hvor mange gange slugte du dit eget bræk? Jeg kan se, det kommer. Jeg har det stadig vildt fint. Ud af vinduet, for helvede! Ja, det er fint. Han må gerne brække sig nu, ikke? Jo. Nej, bræk dig nu. Du har set noget. Kom nu, bræk dig. Nej. Do it. Det er ikke nu, skal Ja, det skal vi. Vi skal lige se ham brække sig. Jeg skal ud til Møj Valdercenter. Her nu. Ja, men ud af vinduet. Der blev meget presset. Han brækker sig. Han kan stå kun for min. Ej, hvor klart. Han så ikke brækker en tis. Nej. Bræk dig lige.
Find dit G-punkt. Han finder G-punktet. Nej, Nej, men det er fint for helvede. Tilføjer det. Okay, han kan ikke. Okay, han kan ikke. Tilføjer Flot.